Hej, vejr! Så blev det august måned, og du er sikkert rigtig spændt på, hvordan din måned kommer til at se ud. Inden vi går i gang, så vil jeg lige starte med at sige, at det her det er en generel læsning. For at få budskaber kun til dig, vil det kræve en privat læsning. Så skal du klikke på, på besked nede i hjørnet og sende mig en besked, så finder vi ud af det. Den her læsning, det er til vejr, sol, måne og ascendant. Og lad os bare komme i gang, fordi nu sejrer du endelig. Du har knoklet som en i helvede, skulle jeg til at sige, for at komme i mål med et projekt, og nu er du der. Nu kan du mærke vinden suse i dit hår, og du kan med god samvittighed læne dig tilbage og tage imod det, der kommer til dig. Når vi har sfærenes S, så har vi også så er vi rigtig stærke til at kommunikere. Vi er rigtig gode til at ytre vores meninger og vores tanker på en forståelig måde, en konstruktiv måde. Så det her kort, det er også den fødte lederkort. Så for nogle af jer er der måske endda en ny position i vente til jer her i august måned. For nogen vil det i hvert fald være en forfremmelse et par trin højere, end du befandt dig før. Netop fordi, at du formår at kommunikere på den måde, som du gør. Vi har den blå himmel og de hvide skyer, så du tænker positivt, du er konstruktiv i din tankegang, og tingene begynder bare at lysne for dig, og det er rigtig dejligt at se. Så har du stavenes dronning, og hun kommer altså lidt med en forandring. Vi har krig og ødelæggelse hernede, så der er ligesom nogle ting, der ikke helt er gået som forventet. Og det er der altså flere kortene, der siger, fordi du har altså også fået fem bæger. Og fem bæger, det handler lidt om at græde over spildt mælk. I det her tilfælde, der sidder der en fe, der er dybt ulykkelig over tilværelsen på en kirkegård. At den ikke engang ser den smukke røde rose, der er spiret her på gravpladsen. Så måske er der nogle af jer derude, der sørger i disse dage over tabet på en elsket person. For andre er det måske tabet af en kærlighedsaffære, et kærlighedsforhold, der er afsluttet, eller du tror, der er afsluttet, men hvor der stadigvæk er håb forud. Det korte af det lange, det er i hvert fald, at du befinder dig lidt i en krigszone. Vi har stavenes dronning, som står og skal til at kaste hendes spyd ud i horisonten. Så du kan spørge dig selv, hvad er det, du skal forsvare? Hvad er det, du kæmper for på nuværende tidspunkt? Og hvad er det, du sørger over? Fordi der er altså, til trods for, at der er fremgang og der er positive tanker, så er der altså noget, du sørger over. Det næste kort, vi har, eller som du har fået, det er sværnes dronning. Og i det her tilfælde, der har vi dronningen, som hunser lidt rundt med hendes ansatte. Så måske, at du lige skal overveje den nye stilling, som du har fået. Hvordan du griber den an, at du ikke bliver for bossy med din ansatte. Men det kan altså også være, at det er en, der bosser dig rundt i manegen, og du føler, at vedkommende er lidt skræk en gydende. Det er en kvinde, der er tale om i det her tilfælde, som er god til at
og kommunikere, og som altid har sine argumenter i orden. Så, så muligvis det passer på dig som person, og ellers så kan det være, at det passer på en i din, i din omgangskreds, som er særlig spydig, og, og hvor du må knokle lidt ekstra for at, at bevare det gode humør. Når det så er sagt, så har du fået fire svær, og fire svær handler om at være i den her meditative tilstand og restituere og komme sig efter en svær periode. Der er to feer forneden, som visketisker, så der er altså nogen, der snakker i krone om dig. I det her tilfælde fornemmer jeg altså, det er positivt. Det er nogen, der ønsker, at du skal opnå den her sejr. Så der bliver altså visketæsket lidt for at du kan komme til den her sejr, uanset om det handler om en ny stilling eller om det handler om noget helt andet, som giver dig en sejr. Men der er altså nogle mennesker i din omgangskreds, som er med til at skubbe dig i rigtig retning. Vi har de grønne farver, vi har lyset fra oven, så der så du kan med god samvittighed læne dig tilbage og restituere, fordi du har gjort det godt. Og netop også velvidende, at du virkelig har gjort det godt, for du har virkelig knoklet for at komme hertil. Men der er altså nogle bagmandstropper, der er altså nogle gode kollegaer, nogle gode venner, som er med til at skubbe dig i den retning, som du skal. Så en masse succes i august måned, det er jo ikke helt tosset. Så har du fået healerkortet, så ved, at universet altså healer dig i august måned, og hjælper dig til at få den fornødne energi, som du muligvis skulle mangle periodevis. Imagination handler om at bruge din fantasi, at alt det er muligt. Vi har hesten, som nærmest skinner op som en sol, og ved at du er solen. Du er solen i dit liv, og muligvis også solen i nogle andres liv. Så spred din glæde der, hvor du kommer hen, og brug din fantasi noget mere, fordi det vil altså hjælpe dig til at komme hertil. Husk at få din rest, husk at få hvilet, husk at trække stikket og mærk efter, hvordan du har det. Fordi du har altså også, hvorfor egentlig var det kort henne? Du har også de fire svær, som altså handler om at restituere. Så det er utrolig vigtigt, at du i august måned husker at trække stikket og mærke efter, hvor du befinder dig henne, hvordan du har det. Og tager en pause dag i ny og næ, hvor du ikke skal en hel masse efter arbejde. Clear aura handler om, at vi har alle de her chakraer, vi har vores energi, og ligesom at det er vigtigt, at vi holder vores personlige hygiejne ved lige, at vi går i bad, og vi får renset vores negle, og børstet vores tænder, så vi ikke får huller i tænderne osv., så er det altså også enormt vigtigt, at vi holder vores spirituelle energier ved lige. Så det er rigtig vigtigt, at du i august måned allierer dig med mennesker, som giver dig noget energi, som giver dig noget inspiration, som giver dig noget lys og noget kærlighed, for at du kan se tingene mere klart, og for at du kan komme hertil. Det sidste kort, jeg har trukket til dig i denne omgang, det er, hvilken krystal, der kan hjælpe dig igennem den her periode. Og du har fået en tanzanit klar til at elske igen.
Du er healet nok fra fortiden til nu at åbne dit hjerte for en ny kærlighed. Så ved, at der er kærlighed til dig selv. Der er kærlighed til andre. Måske, hvis du er single derude, at der oven i købet er en ny kærlighedspartner til dig derude. Det lyder jo bare helt fantastisk. Det var, hvad jeg havde til dig i denne omgang. Jeg vil gerne sige tusind tak, fordi du liker, deler og kommenterer mit opslag. Det betyder utrolig meget. Smid mig en besked, hvis du ønsker en personlig læsning. Dog vil jeg sige, at jeg holder ferie lukket i uge 33 og 34, inden jeg starter studie igen. Så du skal være hurtig, hvis du skal have en læsning, inden jeg går på ferie, og ellers er jeg klar igen efter uge 34. Vi ses igen i september. Tusind tak, fordi du kiggede med. Hej!